hvor du står, Charlotte Bedre. Hvor mange møder op? Jamen indtil videre, så er det seneste tal, som vi har fået for få minutter siden, at 47% af de omkring 14.000, der kan stemme her, de har været nede at stemme. Så selvom der er kø bag mig lige nu, så er der altså stadig mere end halvdelen, der ikke har været nede at sætte deres kryds. Men en af dem, der har været nede og bruge sin demokratiske ret, det er dig, Johan Lindegaard. Hvorfor er det, du har valgt at komme og stemme i dag? Jamen, det har også været en kæmpe stor overvejelse, om jeg skulle komme og stemme i dag. Fordi det har været så svært at få informationer om, hvad det her valg det handler om. Både fra politikernes side, altså det har været meget de her kampagner om, så er det pædofile, der får frit spil, eller altså hvor, i stedet for at lægge det klart ud, hvad er det her valg handler om, det er de og de retsakter, det er de ting, vi stemmer om, og så lader vælgerne træffe en beslutning selv, så har det været sådan lidt skovle svaret ned i halsen på folk. Og så synes jeg, at medierne har lavet en dækning af det, som handler om den her vinkel på at føre valgkampagne, i stedet for, at medierne så har taget ansvaret for at lægge det her klart ud, så man kunne få informationen om det. Så når godt halvdelen indtil videre ikke er dukket op her på Rådhuset for at stemme, hvad tror du så forklaringen er? Jamen, så tror jeg med at der er jo traditionelt ikke særlig stor tilslutning til EU-valg, og så måske især den her gang, fordi det har været så svært at få en idé om, hvad handler valget om, og så tror jeg, det er lidt sådan en form for protest også, som siger, nej, men hvis vi skal stemme om noget, så skal vi fandme fortælle, hvad det handler om først. Ellers så kan vi da ikke tage stilling til det. Og jeg tror, jeg har sig selv i dag, fordi jeg synes alligevel, jeg skylder det over for de politikere, som rent faktisk har ført en kampagne, hvor de har lagt klart ud, hvad det handler om, og komme og sætte kryds i dag. Tak skal du have. Ja, lød det fra Københavns Rådhus. Nu til et af de steder, hvor de har haft relativt let ved at lokke vælgerne op af sofaen. Det er hos dig i Holstebro, Rune Kolster.